Mit navn er Mette Riis Sørensen, og jeg deltager i Miss World Danmark 2014-finalen. Og det her, det er min sportsvideo. I min dagligdag kan jeg godt lide at kombinere sportsgrenene, dans, løb og styrketræning. Og det vil jeg komme ind på i denne her video. Jeg brænder rigtig meget for at løbe. En passion, som er opstået, fordi begge mine forældre er løbetrænere. Jeg har deltaget i rigtig mange løbekonkurrencer, og i 2006 blev jeg Danmarksmester i løbecross, som er løb i terræn, hvilket jeg er rigtig, rigtig glad for. Men da jeg bor inde i byen, er det ikke muligt at løbe ude i skoven, så derfor så løber jeg i grønne områder, som f.eks. her i Fælledparken. Jeg har altid været en sportspige, og jeg løber og styrketræner, fordi det giver mig mentalt overskud, velvære og glæde i hverdagen. Det skal ikke være nogen sur pligt at træne. Man skal have det sjovt med det. Jeg elsker at danse, fordi jeg kan udfolde mig og bruge min krop kreativt.